Claus Markel var en fed kunstner, en man er vokset op med, så det bliver fedt at høre ham. Jeg har fulgt ham siden Wham. Altså, Milling og Molbæk, de kommer med alle de gode historier. Det er helt vildt, som de to gutter, de kan få fortalt historien på sådan en fed måde. Det er helt fantastisk. God stemning. Fingrene klør, og der er sved på panden, der er virkelig gang i. Ja, de holder et højt niveau, vil jeg sige.